Hej. Nu vil jeg gerne fortælle om Hubbles lov. Før Hubbles lov blev lavet, der var det sådan, at folk troede, at galakser, det var stjernestøv i vores egen galakse. Eller gasser hedder det. Det hedder ikke noget med stjerne. Troede, det var gasser. Men Hubble var den, der beviste, at det var det ikke. Hans lov hed sådan her, at V, som er hastigheden på en galakse, lig med H, som er en konstant, han regnede ud, gange R, som er afstanden fra vores galakse til en anden galakse. Og det er sådan set hans lov. Hans lov er, eller en H er 22 kilometer i sekundet per lysår. Og det er det, du skal gange afstanden med for at få hastigheden. Og det hele er proportionelt, og det vil betyde, at hvis du lægger det ind i et koordinatsystem her, så vil det sige, at den bliver ved med at vokse sådan der. Hvis vi for eksempel sagde, at der var gået 3 lysår her, så var der gået, bevæger galaksen sig væk fra vores galakse med 500 km i sekundet. Og det vil så sige, at de rammer hinanden her. Men hvis der så var gået 3 mere lysår, så det var 6 lysår, så vil den bevæge sig med 1000 km i sekundet. Og så vil de så ramme hinanden herop. Så den bevæger sig hurtigere, jo flere lysår der går. Og det er derfor, at H det er en acceleration.